Hej YouTube, det er FM her. Vi spiller hvad spiller vi? Ja, Frederik, eller FM. Hvad spiller vi? Vi spiller Sniper Elite, ved du? V2. Ikke det der, hvad er nu det her? Det ved jeg ikke, fordi jeg ikke kender det. Ej, det er, vi spiller ikke Road Warrior. Nej. Jeg skulle helt sige fra Hule. Eller nej. Fra begge to. Er det på når jeg får 150 visninger, videovisninger, så laver vi livestream. Ja, vi livestreamer. Det bliver nok på næste lørdag, tror jeg, hvis han muligt kan. Ja, det bliver det nok. Det bliver det nok. Men jeg kan se, tiden den er knap udløbet. Altså, ikke med tiden, nej. Med de der 40, 39, de der sekunder til spillet det slutter og starter. Ikke så godt. Så hvis det lige skulle jeg klæder baby det fedt. Hvor helvede er det? Der er sgu godt ved det. Hvor mange er der? Ikke så mange. Jo, der er fint. Der er sgu fint. Lad mig se. Et der. Her, op. New long shot. Og op med dig. Ja, jeg klipper lige, så vi ses lige om lidt. Hej. Hej guys, så er vi tilbage fra den lille klip. Ja, vi er bare tilbage. Lad mig se. Let me see you go lower. Let me see you. Vi var der inde der. Det er den lille rev, han sidder lige der, ja. Det skal nok huske. Han får hævn. Den bitch. Ja, jeg har set dig nu. Fuck, du dårlig til skud, mand. Det tog dig fucking. Ja, du drøm. Det tog dig jo. Du er grim, okay? Ja, okay. Det tog fucking okay. Det tog 3 skud. Og det, wow. Lol. Jeg er så meget blevet jagtet, mand. Der er lige der. Wow. Okay. Landmine. Killer. Sådan kan jeg bare ikke lide. Det vil lige op. Sådan der. Og undskyld, jeg larmer lidt. Jeg skal bare lige gøre noget. Vi kommer ikke til at lave livestream på dagen. Altså selve dagen, hvor vi får 150 visninger. Jeg tror, vi går efter at gøre det en weekend. En weekend eller sådan noget. Wow. En weekend eller en fredag. Man kan på en måde sige, fredag, det er også en weekend, når man har fået fri. Fra den dumme skole. Lad mig se, vi går op. Op med os. Hvad helvede? Nej. Det sker ikke. Sådan en grim snor der.
Er der... Der er der en. Okay. Så der. Din har jeg en heldig vej. Din pikke, mand. Ja, jeg dræbte ham også. Take it. I la da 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 da. Okay. Det tror jeg fint nok. Hvor helvede er det nogen, vi skal dræbe? Hvis han skulle have det træet. Ikke fan. Sidder han der? Jeg så et eller andet bevæget. Så hvis bare mig. Jeg går lige ned på hook. For helvede der, mand. Din pik, og de lover 3-4 kant. Så. Hun der har en hattenplejser deroppe. Jeg tror fandme også, han gør nu. Vi er der sgu lige op og byder ham velkommen. Jeg synes, vi bliver dræbt ind. Sådan. Har en hat. Eller hat. Det var derfra. Landmine. Helvede gør så. Kan man... Og det kunne man ikke. Eller man har alle pistoler. Det er vist bare mig så. Der er skud derovre. Nej, det var sgu derinde. Jeg har fandme ikke set ham. Jeg sidder godt nu. Jeg tror lige, jeg sætter en landmine. Så bare lige finde med 2 taster. Så landmine. F. Til. F. Nej, var det ikke det? Var det en... No. Nej, F. Nå, det er sådan en. Det var måske lidt kernet, ja. Fucking pisslort. Han gik fandme med min landmine, mand. Jeg dræbte mig selv. Jeg dræbte mig selv. Jeg glemte lige, at jeg ikke har en trip mine eller landmine i hånden. Der. Ham der skal fandme dø, mand. Så dø der. Okay, jeg tror, han tager med den. Der. Ja, jeg dræbte. Det går meget godt, hvis jeg tiden. Jeg tror lige, vi lige skal tjekke den. Og tak fordi I så med. Hej. Farvel.